Jeg har fundet en voldsom video med Christina. Send mig filen. Christina begik selvmord. Christina blev myrdet. Et legemord bestilt af Markus. Fordi du bad ham om det. Anklager du mig for mord? Ja. Du vender ikke ryggen til mig. Det var det bedste for dig og for mig og for virksomheden. Det handlede ikke om penge, det var hæv. Jeg gjorde det for familiens skyld. Jag ville allt det bästa. Jag skulle aldrig skada dig eller Kristina. Jag tycker om dig. Du kan redde din egen ryg. Det er derfor, du er her. Hvad er prisen på 40 års venskab nu om stunder? Jeg er faktisk for din skyld. Jeg har altid elsket dig. På den måde, som jeg nu kan. Uden dig var intet af det her sket. Det finns ingen som backar upp dig. Ingen! Et hvert menneske er skyldig i alt det gode, det ikke fik gjort. Stream seizoen 3 van Face to Face op NPO Start.